alle sammen. I dag er jeg taget til Fyrværkerifestival, og som I måske kan fornemme, så er der forholdsvis mange mennesker i dag. Jeg tror muligvis godt, vi kan snakke om noget tæt på millionen i hvert fald. Okay, som jeg sagde, så var der en hel masse mennesker, der er kommet til Fyrværkerifestival. Der har faktisk ikke været noget fyrværkeri endnu. Det var meningen, at der skulle være noget røgfyrværkeri tidligere på dagen, men vi har ikke set noget. Men jeg vil bare lige gerne vise jer kyllingekøen. I bygningen med den røde markise kan man købe kylling. Den tyske pige og jeg stod i kø fra omkring der, hvor ham med den ternede skjorte står. Lige pt. er der kommet cirka 50 mennesker flere i den kø, end da vi startede. Det er helt sindssygt, så mange mennesker der er. Man kan købe tæpper, man kan købe pandekager, man kan købe candyfloss, man kan købe underlag. Der er tusindvis af hjælpere også. Og man skal jo ikke være alt for fobisk over for menneskemasser, hvis man vil gå her. Det er forresten i Hangangparken, det samme sted, som jeg var sidste lørdag. Ja. You know Hello Kitty? Jeg ved ikke, om I kan se, hvor mange mennesker der er her lige nu. Det første fyrværkerishow har lige været her. Eller jeg håber på, det er det første, og ikke, at det var det eneste, for det var rimelig kort, men det var meget flot. Dette er til den ene side af, hvor vi sidder. Og mennesker hele vejen ned langs floden. Eller nok ikke helt langs, men... Det er lidt mørkt, men jeg håber, I kan se nogle af dem. Det er lidt vildt. Hej alle sammen. Nu er jeg på vej væk fra festivalen, ligesom alle de andre. Det var super ubehageligt. Jeg sad fastklemt i 30 minutter i en kø, der var simpelthen så massiv. Og politiet har spærret de første metroindgange. Man skal gå længere væk. De står og blokerer det hele.